står vi på Bakkers Mindevej nummer 5A. Vi har det her dobbeltrækkehus til salg. Vi står inde i gårdhaven. Bemærk det gode vejr og den hyggelige fuglekvidder. Så kom med indenfor. Så er vi indenfor i det dejlige storhus på 228 kvadratmeter og en dejlig nem have på 470 kvadratmeter. Forestil jer, hvordan det vil være at stå inde i det her store køkkenalrum med masser af skabsplads og tilberede aftensmaden til hele familien. Og der er samtidig rigtig nem adgang til haven herfra. Og her sidder vi i den store, dejlige stue med nem udgang til afskærmet terrasse og så haven. Og her er der plads til en dejlig stor sofa. Familien på 4 har simpelthen været så heldige at have glæde af det her dejlige store badeværelse med blandt andet gulvvarme, vedhængt toilet, en rummelig brusenisje og et lækkert badekar til børnene. Så skal det også lige nævnes, at der er en helt fantastisk udsigt med en lille smule vandkig. Og her sidder vi i husets største værelse, forældresoveværelset, master bedroom, hvis man kan kalde det det. Huset har en fantastisk planløsning, for der er 3 børneværelser og hele 2 badeværelser. Rummet her byder på masser af skabsplads, fortsat rigtig god udsigt, og der er stille. Og så har du rummet herinde bagved, hvor du kan etablere et walk-in closet. Ellers er mulighederne mange. Og her står jeg i den dejlige, store, nemme have. Der er 2 skure, så der er god opbevaringsplads og græs, så børnene kan tumle lidt rundt og spille noget bold. Og vi har den her dejlige afskærmede terrasse. Bemærk stilheden. Og så er sommeren jo på vej, for her står jeg og bliver blændet af den dejlige sol. Fra rækkehuset her i Drage er noget for jer. Så ring til os på 70 10 0077, for huset har enormt meget at byde på. Udover er der parkeringsplads, og der er gæsteparkering, så er der fantastisk natur. Og huset har jo som sagt en rigtig god planlysning til børnefamilien, så vi vil glæde os rigtig meget til at vise huset.